Hej alle sammen, velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til et nyt afsnit i mit gymnasielivs Let's Play. Inden vi starter videoen, så vil jeg faktisk lige snakke om noget. Og det er fordi, at jeg kommer ikke til at uploade lige så meget, som jeg har gjort førhen. Og det er egentlig fordi, at jeg er begyndt med at arbejde igen. Jeg har lige haft ferie i 2 uger, og jeg har også ferie i 2 uger sådan i midten af august. Der kommer jeg også lige til at uploade lidt mere. Men skal bare være opmærksom på, at hvis det er, at jeg ligesom måske lige misser nogle dage, hvor jeg ikke lige uploader, så er det fordi, at jeg ikke har haft en video, jeg ligesom kan lægge ud. Men derover så er det altså også, at sommerferien desværre vil være over, og jeg vil rigtig gerne høre noget i kommentarfeltet, hvor I har været henne i sommerferien, som I virkelig bare har tilbragt, ja, sommerferien derhjemme, eller om I sådan har været ude på ferie, så vil jeg meget gerne høre noget i kommentarfeltet. Men i hvert fald, siden sidste afsnit, så er der ikke sket særlig meget, altså hun er stadig hjemme, hun er stået op efter hendes lidt vilde tur, ja, med Braxton til prom, og vi har også lige noget, vi skal snakke om lige om lidt, for I kan godt se, der er noget hernede i hjørnet, men... Det er fordi, at ja, hun er blevet gravid. Hun er teen pregnant. Og faren, det kommer jeg til at vise jer, når det er, at hun føder barnet. Og det gør hun jo om lang tid i gåsøjne. Men i hvert fald, I må meget gerne skrive noget kommentar, for lad os gætte på, hvem faren er. Det kunne være mega sjovt at høre, hvem I tror, der er faren. Fordi at hun har jo både haft Yahoo med Christopher og Braxton. Så det er en af dem. Så det er jo lidt funny at tænke på. Fordi prøv lige at tænke, hvor meget drama det ville være, uanset hvad. Fordi at Braxton og Christopher er rigtig, rigtig, rigtig gode venner. Og så ved vi jo heller ikke, om hun sådan vælger at beholde barnet. Sådan, nobody knows. Vi er faktisk også ved at komme til en slutning på den her Let's Play. Og det føles så underligt at sige, fordi den her Let's Play er vitterligt lige startet på min kanal. Og vi er i gåsøjne også ved at være færdige med den. Men jeg tror også, det er fordi, at jeg vitterligt har postet et afsnit med den her Let's Play, lige siden det var, at jeg fik Early Access, eller lige siden jeg måtte udgive Early Access, så har jeg vitterligt postet et afsnit i den her Let's Play her. Og jeg ved ikke, altså sådan, det synes jeg var meget fedt, fordi jeg kunne rigtig godt lide ligesom at dele spillet til jer derude, og jeg håber, I har nyt at se med. Men problemet er jo bare, at der er desværre ikke så meget mere gameplay til den her pakke. Vi har udforsket stort set alt, og vi mangler egentlig bare dimensionsfesten. Og jeg har faktisk også lige set, at vi kan faktisk ikke se mere prom. Der er ikke mere prom. Der er selvfølgelig noget karrieredag. Det tænker jeg umiddelbart måske, vi tager med til. Det ved jeg ikke lige, om vi gør, fordi at vi har været til karrieredag før. Det er ikke særlig specielt. Så jeg tror egentlig bare, vi lader det være. Men de fylder altså år, ja, til ja, næste uge er det jo faktisk. Når det bliver forår, der er det altså, de fylder år. Eller de bliver ligesom ung voksen. Og så, ja, så ved jeg bare ikke, jeg tror ikke, vi kommer til at køre videre med den her Let's Play. Hvis der selvfølgelig er stemning for det, så kommer jeg selvfølgelig til at køre videre, hvor vi måske følger dem, hvor de sådan bor sammen og, hvad hedder sådan noget, går videre på universitetet. Det kunne jo også være meget sjovt, fordi så følger dramaet selvfølgelig videre, og det kunne være super funny. Og jeg har også set, at der har været nogle af jer, der har skrevet på sidste afsnit, at det kunne være meget funny, hvis jeg lavede en makeover på vores lærer. Det er sjovt lidt, at Rita, vores lærer, er død, så det behøver vi ikke at gøre. Jeg ved ikke, hvem vores nye lærer er. Men det værste er også bare, at jeg synes, det er lidt nedere, at man ikke kan lave sin egen lærer, fordi det kunne være så sejt, hvis man så kunne lave en lærer til selve spillet. Sådan, prøv at imagine, hvor sejt det ville være. Men i dagens afsnit, så tænker jeg faktisk, at vi prøver lidt at følge meget mere med Nathan, fordi at vi har faktisk ikke fulgt ham super, super, super meget. Og i dag, så tænker jeg altså, at vi skal så meget spørge Ash om et eller andet. Og jeg er faktisk lidt usikker. Jeg tror egentlig, de er kærester, er det ikke det? Og de er ikke blevet kærester endnu. Det skal det da så meget blive. Så han er sådan ligesom på vej ned for faktisk at spørge hende, om de ikke skal være kærester. Og i og med, de gør det. Jeg ved ikke, kunne det ikke være meget sjovt at sende de her to afsted på et eller andet, hvor de ligesom kunne holde et kæmpe house party? Ellers skulle vi gøre det på et andet tidspunkt. Det kunne vi også gøre. Vi kunne afholde et house party sådan lidt inden vi ligesom er færdige på gymnasiet, hvor vi ligesom kan, ja, slutte rigtig godt af. Jeg har ændret mine planer. Jeg tænker faktisk, at vi beslutter os for, at forældrene de skal holde ferie. Så forældrene, de tager simpelthen på ferie. Og det er egentlig kun dem. Og de tager selvfølgelig også hunden lige med, ikke? Men de tager på ferie i rigtig lang tid. De kommer selvfølgelig tilbage, når det er jul, fordi de skal fejre jul sammen. Det glæder jeg mig rigtig meget til, faktisk. Men jeg tænker, at de kommer tilbage sådan dagen inden juleaften. Og så tænker jeg selvfølgelig bare, at vi skal styre familien sådan for os selv. Jeg ved ikke, hvor de skal på ferie henne, dog. Det kunne være meget sjovt, hvis de skulle til Silverdorada, eller de kunne tage til Mountain Camarabi, og de kunne også tage til Tardosa. Jeg tænker, at vi tager til Silverdorada, og så tager vi bare herop. Ja, yeah, that's fine. Og jeg tænker, de leger det simpelthen i 3 dage. Det tror jeg nok. Ja, nu kommer vi så til at spille på dem, men det gør vi heller ikke. Det gør vi ikke. Vi skifter tilbage til vores andre simmer.
Og jeg ved ikke engang, om han har spurgt Ash, om de skal være kærester. Det tror jeg ikke engang, han har. Hvorfor kan vi ikke sådan fokusere kameraet? Okay, oh, Ash er her. Okay, never mind. Hello? Something. Oh, han spørger, om de skal være kærester, og det vil de gerne. De er altså blevet kærester. That is so cute. De er altså blevet kærester, og det er så sødt. Noget, jeg tænker, vi gør, det er, at vi får Haley, hun hedder Haley. Noget, jeg tænker, vi gør, det er, at vi får Haley til faktisk at bestille noget mad, fordi at de er super sultne. Så hvordan er det nu, vi gør det? Det glemmer jeg hele tiden søst. Oh my god, så er computeren gået i stykker. Og noget, jeg simpelthen ikke forstår, jeg forstår ikke, hvorfor det er, hun har det der på indenfor. Hvorfor er det, de har det der tøj på indenfor? De skal vitterligt have deres normale tøj indenfor. Hvorfor er det, de har det der på? De er simpelthen rigtig trætte, så jeg tror faktisk, jeg sender Nathan ned for faktisk at sove hernede. Oh, han kan juhu med Ash. Nå, men Ash går åbenbart i seng ovenpå. Vi går egentlig bare i seng nedenunder, fordi at det er vores seng, så vi går i seng hernede. Men Ash skal faktisk også hjem igen, tror jeg. Er det ikke på tid, de tager hjem? Nå, de sover nede i sofaen i stedet. Sitting in a sofa while they all betray each other. What's the point of anything? That's what happens when you fall in love. Det er anden dag faktisk nu, og det er faktisk mandag, og de skal i skole i dag, og det bliver jo lidt sjovt. Hov, vi kan ikke pynte huset op, nevermind, det skal vi heller ikke. Noget jeg tænker, vi gør dem lige klar til, at de ligesom kan tage i skole her til morgen, fordi hvorfor er det, han spiser? Nu spiser han et eller andet mad. Oh, han er blevet forfremmet. Nathan er nu forfremmet til professionel gamer. Han tjener nu 18 millioner med i timen og får 61 millioner i timen. Han har også fået denne bonus, 750 millioner. Hans næste vagt begynder mandag kl. 5.30. Så det er altså i dag. Og det starter lige om lidt faktisk. Og det samme med hende. Det er samme med hende simpelthen. Og jeg tænker også, hun går på arbejde. Så hvis hun faktisk går nedenunder for at tage noget morgenmad, tænker jeg en fin idé. Vi tager noget. Jeg ved aldrig, hvad man skal tage her. Jeg tænker egentlig bare, at vi tager cornflakes. Cause like, why not? Sounds delicious. Og han kan gøre det samme. Kan han ikke tage et eller andet? I don't know. Laktosefri havregryn. Det kan vi da godt gøre. Selvom han har ikke laktoseallergi, men... Og Haley, hun er vitterligt morgensyg. Haley vågnede og følte sig helt vildt syg. Nå, okay, ikke mere, apparently. Helt vildt syg. Som om der var noget, der vendte op og ned på hendes indvold. Det er der også lidt. Hvad hedder det? Spiser for to. Ja, andet trimester om 2 timer. Jeg glæder mig så meget til, hun føder. Det bliver jo så sjovt. Også for jer, fordi det bliver rigtig sjovt at sådan... se, hvad I tror, hun sådan, hvem hun er blevet gravid med. Det glæder mig rigtig meget til at finde ud af. Og noget, jeg elsker ved det her hus her, det er simpelthen deres baghave. Det er lidt nederen, jeg ikke har brugt det særlig meget, fordi at jeg har ikke brugt det særlig meget. Altså sådan, det er ikke særlig tit, jeg bruger baghaver faktisk. Det er lidt dumt. Men jeg elsker den her baghave. Den er så cute. Altså sådan, I love it so much. Og det er lidt nederen, at vi ikke har brugt den. Men det er også fordi, det har ikke været sådan sommer super, super, super meget i spillet. Så det er ligesom også derfor, vi ikke har brugt det. Og det er i hvert fald vinter. Og hvorfor er der egentlig ikke noget sne? Det synes jeg lidt nederen. Kan vi ikke sådan snyde, så der kommer sne? Det håber jeg, at vi kan. Det kunne være rigtig hyggeligt at få sne til sådan sommer. Nej, ikke til sommer. Til jul. Kan vi ikke lige snyde? Nu gør vi det simpelthen. Nu ser vi altså, at der er lidt snefald. Det er der simpelthen. Ej, hvor cute. Oh! Vi vil selvfølgelig med i skole. Vil vi det? Det ved jeg ikke, om vi vil, fordi vi har været... Jo, vi gør det bare. Vi gør det simpelthen bare igen. Og noget, jeg håber, det er simpelthen, at Nathan han bliver i skole. For jeg kan love jer for, jeg kommer til at smide det her spil ud af vinduet, hvis det er, at Nathan bliver smidt ud endnu en gang. Fordi at, så ved jeg ikke, så er der en eller anden kæmpe boks, som kun ligger ved Nathan, apparently. Men jeg tænker ikke, han bliver smidt ud. Det tænker jeg ikke, han gør. Prøv at imagine et kæmpe blood twist, hvis de begge bliver smidt ud, sådan uden nogen reason. Det vil være sygt. Nå, Nathan... Vi skal have en girly girl. Og er det her, han har sådan... tilhører Nathan Wheeler. Jamen, det er jo dig. Nå, vi skal faktisk have læst op til eksamen. Og det tænker jeg faktisk, de begge to gør, fordi at de vil rigtig gerne læse op til eksamen. Og noget, vi lige skal finde ud af, det er ligesom, hvordan det går med Nathans, hvad hedder sådan noget, skoleting. Der står, at han skal få og vedligeholde en topkarakter. Gennemfør skolen 3 dage træk med topkarakter. Det håber vi virkelig, vi kan. Hvad har vi ellers? Så mangler vi målorienteret. Nå niveau 3 i en sidegeschæft. Det har vi så gjort. Nå niveau 3 i en fritidsaktivitet. Hvad er det nu en fritidsaktivitet er? Er det ikke bare fodbold, eller hvad? Fordi vi er nummer 2 i fodbold, og vi bliver åbenbart forfremmet næste gang. Jeg har hørt, du begyndte at date Ash. Tillykke med din nye kæreste. Nej, hvor det sødt. Nå, de går ind til første undervisning. Og det her er vores nye lærer.
hun ser bedre ud, end den anden gjorde, okay? Hun ser meget bedre ud. Og jeg tænker, inden næste afsnit kan det godt være, at jeg måske har givet en makeover. Hun er måske blevet en mand. Måske, måske ikke. Who knows? Og det lød faktisk super weird. Det er egentlig fordi, at jeg overvejer rigtig meget, at det er egentlig storylines-mæssigt, okay? Jeg kommer ikke til at sige andet. Og det er fordi, jeg vil rigtig gerne have, at de ligesom har en mand som underviser. Okay? Det kunne være så fedt. Ej, hvorfor har jeg ikke set det der før? Jeg så ikke lige, at du skal have en computer for at gøre, lave en anmeldelse af teknologi. Ej, hvor sjovt. Nå ja, selvfølgelig skal vi det. Men det er bare sådan, jeg vidste ikke, at tonerne kom derudfra. Ej, hvor sjovt. Jamen, de er åbenbart til matematikundervisning, og det er selvfølgelig mandag, of course. Men ja, det lød lidt underligt. Jeg tænker i hvert fald, inden næste afsnit, forhåbentlig inden næste afsnit, så har jeg cracket the code, og så har jeg ligesom lavet deres kommende teacher en mand, i stedet for, at det er en kvinde. Og det er jo endnu en gang, fordi at det er som en storyline skal være, og det kommer jeg til at finde ud af. Og nu er den her undervisning slut. Så det er det, de ligesom skal. Da de skal blive venner med en studerende, og så er der ligesom frokostpause lige om lidt. Og jeg tænker, kan jeg ikke bare lige blive venner med ham her? Altså, det tænker jeg er fint nok, så venlig præsentation. Og det samme med Haley. Kan hun ikke blive venner med hende der, hende tøsen her? Jeg ved ikke lige, hvem hende tøsen er, men kan vi ikke lige give hende en venlig præsentation? Det er nu til frokostpause, og noget, der er lidt sjovt, det er jo fordi, at Haley har jo ikke fortalt til andre end sin mor og far og bror, at hun er gravid. Fordi at, ja, hun synes ikke, der er andre, der behøver at vide det, men det er jo lidt sjovt, fordi at hendes mave begynder med at vise sig lidt. Det gør den jo, altså det kan man jo godt se. Så det er lidt sjovt. Og Braxton ved jo heller ikke noget, og hun burde faktisk fortælle ham noget, så jeg tænker måske umiddelbart. Men hun ved jo heller ikke, om det er Braxton, der er faren, så det er det, der er lidt sjovt. Måske kunne hun fortælle den store nyhed, hvor hun siger, at måske burde han ligesom lave en DNA-test. Måske burde de lave en DNA-test for at finde ud af, hvem der er faren til babyen. Det kunne også godt være, for hun ved det jo faktisk heller ikke selv. Altså i princippet, det gør hun ikke, fordi at hun har haft jul med dem begge to inden for kort tid, så det kunne sagtens være. Men jeg tænker, det bedste og klogeste er lige, at vi venter lige lidt. Vi venter en mini smule. Og vi er ved at have sidste eksamen for i dag. Eller ikke eksamen, men sidste undervisning for i dag. Og hvad er det? Hvad står der her? Naturvidenskab. Okay, go off. Jeg havde naturvidenskab i folkeskolen. Jeg havde det så meget. I hated it so much. Girl. Og efter undervisning, så er det faktisk, at Nathan, han skal til fodboldkamp. Eller ikke fodboldkamp. Og Haley, hun skal faktisk cheerleading, så det bliver rigtig hyggeligt. Blyanten i loftet. Med et sus kaster en anden klassekammerat en blyant op i loftet, hvor den sidder fast. Ingen i klassen kan koncentrere sig om tavlen længere, og de alle sidder og kigger på blyanten i loftet. Er det det øjeblikket, hvor Haley endelig vil stråle? Er det nu, hun bliver en klassekendis og laver det perfekte blyantskast? Kast med blyanten. Ingen blyantskast. Ej, vi kaster med blyanten. Haley sender en ekstra blyant op mod loftet, hvor den sætter sig fast med en tilfredsstillende lyd. Et par af de andre elever gisper, og Haley tillader sig at smile selv tilfredst. Okay, det er jo meget godt. Det går jeg ud fra, er meget godt. Ja, nu skynder vi os lige lidt, fordi vi vil være færdige alligevel, og de er begge to til undervisning. Det er godt, det er begge to, de gør. Hun står op. Okay, ej, det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide, jeg kan godt lide, hun står op. Du burde måske også lige sætte dig lidt ned. Ja, sæt dig ned og lær det. Nå. Deltag. Har du ikke gjort det, eller hvad? Har hun ikke gjort det? Jo, det burde hun jo have. Okay. Nå. Apparently, dagens rapport. Lærerne har samlet lektierne ind. Så Haley afleverede nogle gode opgaver, og som tog notater i dag. Og tog nogle gode noter. Nathan virkede lidt uopmærksom. Dagens undervisning, han må hellere gøre en indsats. Og ja, var det det? Var det det? Han er også over middel. Han bliver snart færdig. Og han blev ikke smidt ud. Han blev ikke smidt ud. Ej, hvor er det godt. Okay, prøv at høre. Det er så godt, han ikke blev smidt ud. Ej, jeg elsker kantinemaden. Ej, hvor er den sød. Ej, det er super sødt. Hvorfor har jeg ikke set det her før? Hvorfor har jeg ikke set, hvor smukt det er? Eller det er ikke smukt. Det er bare, det er rigtig cute, okay? Fordi det minder mig rigtig meget om sådan. Ikke fordi vi havde nogen kantine i skolen. Eller det havde vi jo, men det var slet ikke sådan, vores mad så ud overhovedet. Det minder mig bare om high schools, okay? Det minder mig sådan om Netflix-serier, hvor de ligesom har det her slags mad, okay? Okay, det minder mig ikke om mig, for jeg har aldrig oplevet det der. Men sådan, det minder mig om det, jeg har set. Det kan vi godt sige. Ej, og hendes mave er på vej ud. Altså, de er selvfølgelig lige kommet hjem fra skole og så videre. Og efter deres træning. Og jeg ved ikke,
forfremmet til fodboldkaptajn. Nathan er blevet forfremmet til fodboldkaptajn. Han er nu også følgende på gylden mesterskabs, hvad står der, fodbold og fodboldtrofé fra gymnasiet. Nej, hvor cute. Ej, hvor er det godt. Ej, hvor er det godt. Fordi så er han ligesom færdig med det. Så har han nået niveau 3 i den. Og så mange vil kun at vedligeholde en topkarakter i 3 dage. Prøv at, det kan vi sagtens få noget at gøre op. Det kan vi sagtens. Men i princippet, så tror jeg faktisk også, det vil være det for det her afsnit. Inden vi lige stopper afsnittet, så skal vi lige snakke om, hvad der skal ske i næste afsnit. Og det er så meget det her med, at de skal så meget holde et kæmpe house party. Og grunden til, at vi ikke gør det i det her afsnit, det er, fordi ellers så bliver afsnittet alt for langt. Og som jeg godt ved, jeg har sagt i andre afsnit, så vil jeg rigtig gerne have, at mine videoer ikke er super, super, super lange. Fordi at jeg synes personligt også selv, det er bedre at se videoer, som ikke er super lange, hvis det giver mening. I hvert fald, det synes jeg. Men i hvert fald, så er det ligesom, at vi holder det her kæmpe party i næste episode, fordi det er lige en jul, og vi holder det selvfølgelig, fordi at forældrene ikke er kommet hjem endnu. Så det glæder mig rigtig meget til, og jeg håber, I glæder rigtig meget til det, ligesom jeg gør. Ellers er der ikke så meget andet at sige i det her afsnit. Jeg håber, at I er noget at se med. Hvis I godt kunne lide at se med, må I meget gerne smide videoen her et like. Det vil gøre mig super glad. Husk I velkommen til at abonnere på min kanal og trykke på klokken ved siden af for at få en notifikation på hver fremtidige video, jeg uploader her på min kanal. Glem heller ikke at følge mig ind på de sociale medier, der er link til det hele ned på beskrivelsesboksen. Og join meget gerne min Discord server, okay? Ej, prøv lige at se, hvor lækker den her sne er. Nej, hvor er det cute. Men i hvert fald, tusind mange gange tak, fordi at I gad at se med i det her afsnit. Og så ses vi så bare i min næste video. Hej hej!